Energidag i Struer er en arrangement, som jeg har på at stable her på banen til at gøre opmærksom på energirenoveringer, gøre opmærksom på elbiler. Og det har jeg gjort her i samarbejde med Business Park i Struer. Vi har faciliteten til at gøre det, og så synes vi, det er helt oplagt til at få det gjort herhen. Virksomheden ProEnergi er også blevet 5 år lige præcis i dag, den 1. april. Men ProEnergi arbejder med forskellige ting. Vi arbejder med måske mere ind på det der, som vi kalder totalløsning. Det er, at vi kan komme med de gode idéer, vi kan hjælpe jer med at lave det regnestykke, som du kan bruge til banken. Så du kan overbevise banken om at skifte det her oliefyr, eller isolere de her ydervægge, eller tage konstruktioner, som du har. Og så kan vi efterfølgende hjælpe dig med at få det hele gennemført. Kontakte håndværkerne, stille krav til håndværkerne, lave aftaler med dem, følge op på dem, lave tilsyn, og så lave et 1 års eftersyn, 1 år efter, når du har fået energirenoveringen gennemført. Og det kan være rigtig, rigtig smart for mange kunder. Så vi er sikre, at kunden får ensartede tilbud på, eller der bliver givet tilbud på det samme på opgaven. Elbilerne, det er, nu kører vi selv, altså ProEnergi har en elbil, og vi har haft den i 2 år nu her, med en forholdsvis stor succes. Det kan være lidt overrasket, hvor få mennesker kører i elbil, men alligevel er der mange, når det kommer til stykket. Og det er der til at gøre lidt opmærksom på det her, fordi folk interesserer sig for elbiler. Men det er det samme ligesom med en energirenoveringsopgave, kan man se. Fra at interessen er der, og intentionen om at købe en, indtil man skriver under, eller gennemføre projektet, eller købe, så kan det tage lang tid. Og vi prøver sådan at bare gøre det. Vi kan gøre noget for jer, og så har vi nogle elbiler her, som vi kommer ud og prøve i, og så kører i og prøver at sammenligne. For det er et rigtig, rigtig godt, når vi har al den vind, som vi har i Vestjylland. Vi skal bruge de der ressourcer, som vi har.